Altså, ja. jeg er kamspændt. Er, ja, er det? Ja. ikke ved noget i dag rigtigt. Jeg er spændt som flitsbu. Jeg aner ja. ingenting. Du aner ikke rigtigt noget? Jeg aner intet. Men det er jo også fordi, jeg har hørt en lille fugl synge om, at der er blevet lavet en en jingle. Ja. Jeg er altså, er er, lavet det er en rigtigt. En er der blevet lavet en jingle? er ja? det. Er I klar til den jingle? Lad os lige ja, prøve at få den en gang. Det er officielt første gang, vi hører den. Det er byjinglen. Det er byjinglen. Er vi klar? Velkommen i haven. Det her er podcasten Over Hækken med Blok og Alves. Ej, en dejlig stemme, hun har. Ah og... var hvor den fed! Halløj! Halløj. Dej, er Så er det? vi sat i haven. Ja. Hvilken præsentation? Okay. altså prøv lige at høre her. Ja, det er ikke engang løgn. Altså kæmpe. Og det er også fedt, at jeg ikke får den, når det ja, er det, er. det er mig, altså, mig der har indtalt den <laughs> Var det ikke? <laughs> kan, vi lige, kan vi lige få den en gang ja, det til, jeg jeg Bare lige hvor vi lige nyder den. Yes. Velkommen i haven. Det her er podcasten over hækken med Blok og Alves. Ej, hvor er det vildt. Det er stort. Vi har vores egen jingle. Ja, og vil du hvad, det lyder næsten som om det er din græslåmaskine. Ja, det er den gamle, fordi man kan sige, at Romario derhjemme, den kører sig selv. Det er rigtigt. Sorry, det havde jeg glemt. Jeg har gået over til, øh, til at købe simpelthen graslømskien, der kører af sig selv. Ja. Øhm, og du det, har haft lidt problemer med den. Jeg havde lidt problemer i starten med den, men det er fordi teknik, der kan godt blive øh, nogle gange kan jeg hissig. godt blive. Ja, hissig ja, og usikker, faktisk. Ja, godt ord, fordi at var det broen? Det var broen. Skal vi lige starte med og selvfølgelig lige at øh, øh, ønske folk velkommen ja, man. i haven. Altså ja. nu har man lige fået, øh, som seer og som lytter en øh, en, en kæmpe intro, altså øh, mm -hmm. debütsingelen. For at blokke Alves altså over hækken. Og den var pissefed. fed. Den var pissefed. Mega god. Så velkommen til lytteren, velkommen til seeren. Mm -hmm. I øh, skal selvfølgelig lige huske at følge med herinde på Spotify eller på YouTube eller hvor end du ser det. Del det med dine venner. Afsnittet i dag kommer til at blive afsindig godt. Og det er bare noget jeg siger i, øh, i mørke, fordi at øh, jeg aner ikke du hvad. Du ved ikke ske. noget. Men Nej. det gør jeg. Øh, jamen det er fordi jeg tænkte lidt sådan, altså nu har vi været vi har været i Tyskland, der har været sport. Det har vi. Øh, øh, vi havde noget quiz sidst. Jeg tabte en quiz. Det gjorde du? Øh, jeg skulle have en straf, jo. Ja. Vil du selv fortælle, hvad, hvad straffen er? Er der nogen, der ved, hvad straffen er? Er der nogen, der ved, hvad straffen er? Erik, kan du huske, hvad straffen var? Kan du huske jeg det? husker noget med en ørering, kan det passe? Oh, God, Fuldstændig man. enig. Og, og noget med, den anden kunne bestemme? Yes. Øgerringen. Ja. Yes. Mm -hmm. Jeg er spændt på at høre. Der sker jo det, at... Øh, at øh, bare lige en recap af sidste afsnit. Der øh, har vi en quiz, øh, hvor at vi snakker scenarier. Og, øh, og her taber Alves et vedmål øh, om, at i München skal han iføre sig en ørering. Men ikke bare en hvilken som helst øring. Det er mm. en øgering, altså hvor der er sådan et lille vedhæng af et kors i. En Sam smith ørering? Kæmpe Sam smith ørering. <laughs> og øh, da det er, at jeg bestiller den der til Alves, så er jeg sådan, okay, den er sgu egentlig ret fed. Så jeg bestiller to. <laughs> jeg bestiller to. Du var cool, du gik med. Altså sådan solidaritet. Men du synes jo faktisk, det var fucking fedt. Jeg fed, synes, det var fucking fed. <laughs> Altså jeg synes faktisk, den var mega fed. Så jeg ifører mig jo også den ørering. Det, der sker, det er, at øh, vi, øh, vi indtager jo pladsen. Biergarten. Og, øh, og der øh, møder vi jo en masse forskellige mennesker. Det og vi det. står og får en masse og drikke, Og der er godt humør og sang og fest. Jeg prøver så lige at sætte gang i festen. Det kunne jeg ikke rigtigt. <laughs> men, øh, men om ikke andet, så det er, at vi ligesom går til stadion. Jeg skal jo lige mødes med, med en, en ven, jeg har. En serbisk ven, faktisk. Ja, en serbisk ven. Du røg lidt på udbaneholdet. Jeg røg lidt sige, over på udbanen. På udbane. en eller anden måde, ikke? Yes, så jeg går over for at mødes med ham. Da jeg kommer tilbage til stadion, så sker der jo det, at jeg ser Alves stå... Jeg har tabt min ørering. Du har ikke tabt din ørering. Det er en gemen løgnhistorie. Fordi Gæld fortæller mig jo, at du har hævet den her ørering. Jeg har øre. den ud af øret. Du har flået den ud af øret. Det gjorde pisse ondt, mand. Ja. Du jeg var... ved sgu ikke, jeg fik en hjernebløden. Og lige så snart, at Kundskyld. at jeg kigger på dig, og jeg siger til dig, hvor er øreringen? Så kigger du væk sådan her, og så siger du, det, det ved jeg sgu ikke, Æh, se, har du den? Så prøver du faktisk at kaste den over på Jenkins, hvor Jenkins ryster på og siger, du har lige flået den ud af øret, mand. Ja, det var dumt, jeg ved det godt, sorry, mand. Jeg... Det var 162 kroner, den kostede. Ja, undskyld, ja. men og det værste er jo lidt, og jeg har tænkt lidt over det, jeg har jo faktisk, øh, hvad skal man sige, brudt, en, øh, brudt et vedemål. Det, ikke? Kæmpe. Så jeg synes Blog, at du, øh, du har lov til at finde en ny straf til mig. Det vil jeg mene. Okay. Det synes jeg. Okay. Øh, skal... det, du må gerne tænke over det. Jamen, det kan jo være, at vi kan få lytteren til ligesom, at være med, eller sen ja. til ligesom, det det at være med på, det. på den. Og så sige. sige hvad, hvad, ja. hvad kunne Alves gøre for at gøre det godt igen. For at gøre det godt igen. Ja. Det må I godt lige skrive i i kommentarfeltet hernede. Hvad kunne ja, Alves fedt, man. gøre god. mega god idé. For at ligesom, gør og, og, og gøre op for det, ja. han har. Ikke gjort. By the way, vi skylder også sådan en dåsvand til nogen, ikke? Eller? Jo, der var sgu en. Jeg kan sgu ikke lige huske, hvem det var. Undskyld, der sad lige en tuse. Jeg kan ikke lige huske, hvem det var, men der var jo en, der ja. gik ind og... og, og med Ja, nu kan jeg heller ikke huske, hvad filmen hed. Ej, Over alle heller. bjerge eller sådan men noget. Men vi må kunne finde personen. Ja. Han, hun ved Han, selv. Han, hun ved selv, øh, hvem det var, der skrev. Og om ikke andet, så skriv lige øh, til enten Alves eller mig ja. på vores øh, Instagram. Ja, for fanden da. Men det, det skal handle om i dag, Alves, ja. det er jeg svendt på. Vi har jo snakket ja. lidt. Jamen det var fordi, jeg synes lige, vi skulle have, have den med, at jeg faktisk havde været et pæk mm. og, og, og ødelagt det ved mål. Mega. Øh, og det er jeg ked af. Og der skal falde en ny straf. Yes. Så den ude. Det vi skal i dag, det er fordi, jeg synes, øh, nu har vi hygget. Det er sommer, der har været Tour de France. Alt muligt, vi har quizzet. Ja. Vi skal lige sådan, altså, lidt dybt, vi skal lige mærke hinanden igen. Okay. Det lød mærkeligt. Ja, hold da kæft, Erik sidder <laughs> derovre med et stort, lumsk smil på. Vi skal på, lige mærke hinanden hjælper, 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 ikke? igen. Hvad det, jeg Vi skal dybt, og vi skal mærke hinanden. Ja. Sindssygt, uh, sindssyg, ja, tak. Altså, du byggede lidt en bro. Jeg vil gerne spørge dig om, uh, altså, er du flov over din usikkerhed? Er du nogen, er du nogen okay, usikker? Det, det er At, det, vi snakker om. Ja, vi snakker ja, vi skal snakke om... om om mænd og, og det at være usikker som mand okay. på ting. Det er sjovt, fordi... Det synes jeg. Det er sjovt, fordi at... Øh, der vil jeg lige øh, møde dig, faktisk. Mm. Fordi jeg har lige siddet og set... Øh, der har været festival. Der har været Roskilde Festival. Ja. Og øh, der så jeg faktisk et indslag, øh, hvor der var en interview, der gik rundt og snakkede med mænd i bar mave. Mm. Og det er fordi, at, øh, at, at mange mænd er, er åbenbart blevet øh, usikre ja. på deres kroppe, ja. Altså man tror det det kvinder der er usikre på deres kroppe, men vi mænd mm, er lige så usikre. Er det også skide eller usikre. Måske mere ja, end nogle gange, ikke? Måske? Ja. Så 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 han var rundt og spørger folk om hvorfor de ikke havde bare mave eller ja. hvorfor de havde bare mave. Der er jo også to måder at se det på, fordi den ene er bliver man bliver man sat i i i bås som værende den der stereotype, ja. hvis man er er godt uh, bygget. bygget. Og så peger jeg på mig selv. <laughs> <laughs> men men, forlægt, ikke? men jamen, jeg Virke har også uh, været på træningsprogrammet. Jeg synes at jeg er okay når du mærker til usikkerheden. Jeg synes selv jeg er okay. Ja ja. Der kom, øh, ja, der kom faktisk lidt jeg spurgte lidt. Der. Ja. Mm. Eller også så så er det jo simpelthen fordi man netop er usikker på hvordan mm. at sin krop ser ud. Ja. Yeah. Så jeg tænker at jeg lige udfordrer dig her nu. Og så okay. siger jeg Det jeg siger at Næh, i dag kører vi vi kører bare kasse. Under hele programmet? Vi kører bare kasse under hele programmet, Jamen, Hvad altså... siger du? Det gør jeg bare. <laughs> vi kører bare kasse under hele programmet, Arlen. Men du er jo solbrun og lækker. Ej, så solbrun er jeg sgu heller ikke. Bliver du usikker? Ja, det gør jeg. Okay. Men, men altså, ja, jeg... Altså, det giver jo nogle seertal, ikke? Det ved jeg sgu ikke, om det gør altså, med det giver mig, seertal. Okay. Hold op, du er på, du er på din rejse, okay, kan man sige. Okay, altså, men jeg sidder og sveder lidt og sådan. Kan vi gøre det pænt bagefter, Erik? Kan vi give mig lidt jeg kulør? Jeg kan gøre, hvad jeg kan. Altså, prøv at høre. Det er jo, høre. det er jo, det bliver, du er grøn. I bliver, I bliver grønne. I bliver ikke brune, I bliver grønne. Altså, prøv at høre. Jeg sidder sgu også, og jeg er lidt skruedrykket. Man kan jo no sige, at gange... vi er i haven, og solen skinner. I solen skinner. Altså, ikke? Altså. Godt køre en, har, har I noget solcreme? Lyset jeg skal have solcreme fæller. på. Jeg kan ikke tåle lys. Vi kører bare kasse. Okay, ikke? så fuck it. Vi Fedt. kører bare kasse. Det gør vi. Vi tager lige... Øh... To minutter. Spørgsmål. Vi tager lige to minutter, skulle jeg til at sige. Vi tager lige og river, og river trøj. Jeg er lidt bange for at ødelægge mit hår. Det er fedt. Hvor kæft forstår du godt, mand. Gør jeg det? Ja, mega. Det her, det giver fandme også se, Arles. Hvis ikke, at du følger med, altså, inde på, på, øh, på YouTube lige nu, eller kigger på... <tryk> kæft, mand. Eller kigger med på Spotify. Altså, lige nu, der kører vi bare kasse i studiet. Vi kører bare kasse i studiet, Anders. Hold kæft, hvor er du brun. Er jeg det? Jamen, jeg forstår det jo ikke, fordi jeg føler jo Fuck faktisk... Fuck, var det maskulin, det her, synes jeg. Altså, det er, hvad siger du? Jamen, det er stærkt. Uh, er det okay? Det er første gang i studiet. Det er første ud af gang. mange, mange episoder efterhånden. Er det rigtigt? Er det det? Det er første gang. Det er første gang, mm. er første gang der bliver kørt bare kast. Jeg er lidt ærgerlig over, at du ikke kører bare kast over, jeg. Det har jeg ikke lyst til. Jeg har på fornemmelsen, at du er sådan en mand, der har rigtig meget hår på brystet. Du har en god fornemmelse, er <laughs> Men bro, det kan jeg også noget. Jeg fjerner over, på, øh, over på ryggen. Over på ryggen også. Er der mere sådan på den ene side, end der er på den anden? det, det er ved at være fulddækket, men det er det der plet noget. Sådan en nisselandskab. skal du ikke være ked af. Ja, det har de drillet mig med i mange år, de andre. Du har sgu da ikke noget. Eller fjernet Jeg har fjernet det. Ja, stærkt. Det er fordi, jeg ikke får så meget, men lidt sporadisk her og der. Alvis fra Urtehaven. Nå, vi skal lige ind på sporet igen. Alvis, jeg vil lige sige en ting. Du skal huske at rette dig op. Ja, men jeg er krumrykket, men ja, det er, fordi, det jeg bliver jeg. nervøs, ja. så, så har jeg sådan en tendens til at falde lidt sammen. Og det er fordi, jeg Faktisk, jeg bliver ikke nervøs. Jeg kan godt blive lidt usikker nogle gange, så beskytter jeg lidt mig selv. Det er jo ikke det eneste du gør, når du bliver usikker. For hvad er det ellers du gør, når du bliver usikker? <laughs> I, I en gang der krattede jeg mig helt vildt på halsen. Kan du huske det? Ja ja, det kan jeg ja, godt. jeg gør også noget andet, det som gør det med i øjeblikket. Alves slår sig på pikken. <laughs> Alves, han bobber lige sådan øh, øh, på, på tidsmanden. Og det er fucking rigtigt, og det er en, en, en syg fucked up vane, ja. jeg vi har ud af. Jeg går lige og lopper den, når, ja. når jeg bliver usikker. Altså, hvis jeg spillede poker med dig, og du sagde all in, og du slog dig på kuglen, ja, ja. så vil jeg vide, at det er Det er bluff. <laughs> ja, vil jeg, jeg, vil ikke vide, at du er løg. Så længe du ikke går og gør det på andre ting. Ja, ja, præcis. Ja, ja, men det kan godt være, at jeg skal begynde med det. Det kan godt være, at det lige giver sådan et <tryk> lille 24, man må vel godt lidt. Eller nej, no, no, man må ikke en skid mere. Men prøv her. At... Nej, det må man <tryk> ikke. Åh, oh, sorry, der fik jeg rodet mig ud noget helt vildt her, måske. <tryk> vi skal tilbage <tryk> ja. på sporet. Vi skal tilbage ja. på usikkerhed. På vi skal, skal tilbage på, på bare mave. Ja. ja. Altså, fordi... Nu igen, bare når man mm. sidder over for hinanden. Du bliver jo faktisk usikker. Jeg bliver sgu usikker, og det kan jeg godt fortælle, hvorfor. Fordi faktisk har jeg aldrig været typen, der kunne lide at smide min tøj. Og det kan man sige, nu har jeg faktisk lige tabt mig lidt. Ja. Og det skulle meget godt til mig. Ja. Du er stadig i en proces, kan man sige. Jeg er stadig i en proces. Ja. Hvor meget har du tabt dig? Jeg har faktisk tabt mig 11 kilo. Det kræftede mig også ja. godt. Gået. Altså du var godt ja, også Jeg, jeg har fedt taget fedt. lidt på igen, men men det er også det er fordi det altså det var rent. jeg var fedt og knogle, ikke? Ja. Altså sorry, men ja. det var jeg sgu. Du spiste meget slik? Ja, og dræk og... sodavand. Ja, jeg har slik. Jeg har stoppet med sodavand. Sådan. Jeg har fucking stoppet med sodavand. Det er Undskyld jeg banner, men det bliver skudt sig. til sige ja. Det er godt gået, mand. Det gør ikke noget, at vi går bare ind på Spotify og siger, at vi bruger bandeord. Ja, øh, det må Men ellers man så godt. kan vi give den sådan et meget nemmere. Og et bip. Ja. ja. Men øh, jo, jeg står med Solan. Det er fandme også ja. godt gået. Det var de førte abstinenser, jo. Men det, ja. Men det, det, det der med usikkerhed, nu sidder du jo ja. og kigger på mig og siger, gud, hvor står du flot, og ja. hvor ja, og alle de her ting, og jeg... sager. Jeg har altid øh, været sådan lidt usikker på at gå i bar mave i forhold til, så kan jeg bedre lige have en t-shirt på, fordi ja. du ved, jeg, har altid, jeg er mega bleg. Ja. Og jeg kan ikke, altså jeg kan ikke tåle solen. Okay. Jeg bliver jo, det ved du her for forleden. Ja, du bliver jeg, lidt skoldet. Jeg bliver jo skoldet af at lægge mig i et tåleje. ja Ja. Men det gør jeg. Ja. Altså det gør jeg ikke. Det er fucking noget men... Du ligger der ikke bare for længe? Nej, nej. <laughs> nej, nej. Seks altså, <laughs> giv... minutter, så er den rej. <laughs> så <laughs> altså, så er ja. bare kæmpe rej. Altså efter vi var i München, havde jeg jo også de steder, der var bart. Jeg havde jo, jeg jo en, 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 en solslæger, sol skulle jeg til at sige. Ikke? Igen. Jeg smider jo gerne trøjen. Ja, du gør. Og det kan jo godt virke som om, at jeg er mega og i og å, og Sådan det er og det Kan men, det virke også? Men det er det jo slet ikke. Fordi jeg er jo selv skide usikker på, hvordan at min krop, den ligesom er snoret sammen. Ja. Fordi jeg ser jo fejlene. Jeg ser jo ikke, et, altså, nu har jeg jo været i en udvikling. Mm -hmm. Fordi det er, jeg har været øh, under en, en personlig træner, Sandra Rosendal får lige et kæmpe shout-out her. Ja, det, det er jo gået meget godt, det, man det, sige. det, det er gået altså, meget godt. Altså, det, jeg, det, har jeg har jo tabt jeg... mig cirka 6 kilo. Ja. Så jeg ligger stadigvæk. Jeg var lige på vægten her til morgen, og den sagde 90, jeg vil okay. gerne sige 5, du men den sagde 90, en, Du 9. bygger en bro til det næste også, faktisk. Okay. Fordi du kaldte vægt ud. Det er okay. jo også en ting, ikke? Ja. Men den kan vi køre med ind over, synes jeg. Okay, den må du gerne køre med ind over. Men, men det, jeg så ser, det er, at jeg, jeg, ser jo mine fejl, og så slår jeg mig selv lidt oven i hovedet over det, og så kan jeg også godt sådan, du ved, gemme mig lidt væk. Så kan jeg sidde, når det er, vi har siddet og set podcast, så kan jeg, altså den her podcast, mm -hmm. så kan jeg sidde og tænke, gud, hvor sidder jeg også skruttet med ryggen. Ja, det har du sagt til mig i ja. hvert fald. Men det jeg har det gør jeg jo også. faktisk her på min mave, så har jeg, jeg ved ikke om du kan se, jeg har sådan nogle streger. Ja. Og det er jo fordi, at jeg skrutter så meget, at jeg sidder sådan her. Det har jeg også, men det har ikke noget med, at jeg skrutter, <laughs> tror jeg. Det, ja. <laughs> det er sgu fordi, at jeg stadig lidt tyk på maven. Men okay, så kom vi ud over det, altså mm. det kropsmæssige. Ja. At vi mænd, vi godt kan være ja. sådan lidt, lidt usikre på det kropsmæssige. Det er der sindssygt mange mænd er. Ja. Og det... Har vi noget på det? Altså, øh, nej, jeg har ikke altså jeg har faktisk siddet og og researchet sådan lidt omkring mænd og, og, og hvad mænd egentlig var sådan hvad mænd, hvad, hvad, hvad mænd var usikre omkring. Mm. Og, og, og det var ikke lige fordi jeg fandt sådan nogle procenttal og sådan, noget. det synes jeg faktisk også er en lige meget, Jeg synes det var federe hvis hvis vi tog, ja, jeg, jeg jeg har plukket lidt nogle ting ud, du ved, ja. hvor jeg tænkte okay, det er fedt, det skal vi snakke om det her. Jeg har lige et, et spørgsmål. Altså, mm -hmm. fordi hvorfor tror du mænd er usikre? Er det er det grundet vinderne eller er det grundet de andre mænd? Hvad de mm, andre mænd tænker? Det tror jeg faktisk øh, måske mest er grundet andre mænd. Ja. Hvis jeg skal være helt ærlig. Yes. Altså, jeg kan det... Noget jeg synes er fantastisk, det er vel også, at vi alle sammen ser lidt forskellige ud. Ja, og Dem, det er jo smukt, tak. Jamen helt ærligt, altså, fordi hvis vi nu alle sammen var ens, så ville der jo ikke rigtig være noget. Nej, det er rigtigt. Ved, du ved, halløj. Det er jo også noget charme, det er jo noget skønhed, at vi ser lidt forskelligt ud alle sammen. Øh, og jeg, ja, embrace det. Altså. Ja, præcis. Embrace det. Øh, men jeg tror faktisk, øh, altså det er jeg faktisk ret overbevist om, at, at det mest er sådan mano til mano. At det man, man måske bliver lidt usikker. Jeg tror faktisk, at det ligger tilbage, faktisk sådan lidt i, i barndommen også, måske. Og når jeg siger ja. i barndommen, så er det også det her med, at prøv nu her. her. Når man gik i bad til gymnastik, mm -hmm. så var der jo altså store og mindre og, store. Og, ja, ja. Og, alle de her ting. Ja, altså, man vil jo helst ikke være den lille. Nej, nej. Æh, når, man, når, man, stod der. Nå ja, men altså, jeg, jeg, jeg spillede Vi har begge to spillet fodbold, fodbold. Jeg ja. kan huske, der var en, der altid gjorde det, at han sådan lige uh, slappede uh, sin uh, pære, inden at han gik ja. ud i badet. Den fik det, der hedder et par franske lusinger, ja. ligesom for lige at få lidt blodcirkulation rundt. <laughs> så var den klar til, så bad. var den klar til at stå Hvem derude og ligesom være det bare... Det kan det er det det. Ud. jeg, kan, det, jeg kan ikke hænge ud. Men jeg sidder, er det en, jeg har spillet fodbold med os? Øh, nej, det tror jeg ikke. Nå, okay. Det var inden, han skulle ud og lave en her. Det var inden, at øh, jeg gik ud og lavede ballehat. nej, men, men, men igen, usikkerheden. Ja. I det der med ja, okay. faktisk at bare være, som man er. Det tror jeg faktisk... Den har jeg aldrig rigtig haft. Nej. Okay. Altså, når vi... Det ved du. Okay. Vi, det, det, ja, ja, okay. Ja, det er også overlig. Det var overlig. Det fra. var et overlig ja. svar. Så kan man også selv tænke sig over, hvorfor at du aldrig har haft uh, det issue. <laughs> men, men når vi går ud og bader, altså... Ah, det er en tismand. Jo, jo, altså, men, men... Det er men, en pik. Nej, ja, men det er bare for ved, at sige... Det er en mandebad. Vi kan enig, skrue ud og bader. Enig, men du... Og indrøm, at du har stået i badet med nogen, der ligesom står og raver sig lidt. Ja, ja, og man har da også stået med folk, der holder for den. Ja. Ja, præcis. Altså, ja, det, du, op, ved, det er vel også et, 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 det er en usikkerhed. Det er også en vild. Altså, jeg synes, vi går dybt. Vi er sgu helt inde i mandens det vi, verden. Det er vi, faktisk. det er vi det er Det mest sårbare, ja. vi er ude i her. Ja, det er enig. Men, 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 men det er vel også et tegn på, på usikkerhed. Og, altså, ja. og det er jo fair nok. Det må man da godt være. Ja. Men lige der har jeg den sgu ikke. Okay. Så kan jeg ikke lige at gå i bar mave, fordi jeg er bleg. Okay, men altså, det, kan, det kan jeg sgu ikke lige. Du får synes, ikke noget det er, sol ved ikke at og, nej, tage Nej, men af. det er også bare fordi, at jeg bliver rød og så bliver jeg bleg igen. Ah, det, jeg, jeg tager jo altid øh, den vej der hedder. Jeg starter med at blive en lille smule rød og så bliver jeg nød. Altså altså nødbro. <laughs> Men problemet er at jeg jeg rammer <laughs> ikke den der nød, altså hvorfor tror du at jeg vidste at det med de rå kartofler, ikke? Ja, ja. Altså du ved jeg er, er vi bare helt tilbage til de rå kartofler. Ja, jeg, jeg er en Jeg bare bliver bare forbrændt. Altså. Du snakker lidt om en bro der blev bygget før. Du byggede noget til vægt. Ja. Det er fordi at jeg tænker også sådan lidt øh, øh, tror du at, at mænd sådan den er faktisk lidt omvendt, fordi jeg skulle i lidt i tvivl. Mm. Går mænd op i, eller bliver er mænd, hvad skal man sige, usikre på deres vægt? Det tror du det? Ja, det tror jeg. Ja? Det tror jeg. Altså, jeg vil sige det sådan, nu taler jeg for min eget med. Ja? Øh, jeg har trænet rigtig, rigtig meget for nogle år tilbage, hvor jeg kom helt ned af veje, 86 kilo. Ja? Og øh, når folk sagde til mig, gud, hvor ser du tynd ud. Mm. Okay. <laughs> det synes jeg var mega nederen præcis. Du mega fanger hvor jeg vil hen. Okay, fedt. Du fanger hvor jeg vil hen, fordi okay. jeg vil ned i den anden ende. Ja. Jeg tror mere for en mand at det er usikkerheden i at veje for lidt. Ja. Altså være tynd, ja. ved. Jeg skulle altid være været tynd. Jeg kan, kunne aldrig tage på når vi var børn. Nej. Jeg var mega lille. Ja. Så og så jeg, og så øh, lige pludselig fik du barn Og så, og så, <laughs> så kunne du godt tage så, på. så jeg. Så så øh, ja. ja, men men jeg tror menn ikke er der, fordi jeg tror, i en mands verden, det der med at veje lidt meget og ja. sådan noget Selvfølgelig kan man godt, hvis man er måske øh, rigtig overvægtig, kan man også godt have nogle, noget usikkerhed ja, i det. Men jeg tror mega meget også, at man kan have, i forhold til at veje for lidt. Jeg tror nemlig, at det er den der med, at, at man kan ikke lide at veje for lidt. Nej. Man kan heller ikke lide at veje for meget. Nej. Der, men men man skal, et sted skal man lande, mm. og så være tilfreds og glad og okay. Ja. Hvad, hvad er din ideel vægt? Oh, Men nu er de lidt ind og siger, jamen, lige nu, der vejer... Nej, ikke nu. Altså, jeg, vil ikke, jeg behøver ikke at vide, hvad du vejer. Men din ideel vægt, hvor har du det godt? Jeg kan sagtens sige min. Jamen, det, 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 ved jeg sgu ikke helt. Altså, fordi at lige nu ligger jeg på en, en blød 85. Er. Okay. Jeg var altså helt op lige at, runde 90, så ja. lidt over inden... Øh, ja. Og lidt over, så jeg. Ja. Øh, da jeg startede på det her uh, Turde vægtab. Ja. Øh, jeg ved sgu ikke. Jeg, jeg, ved, jeg må faktisk være ærlig sige, det ved jeg ikke. Jeg skal lidt længere ned. Jeg tror, jeg er jo ikke så høj. Jeg er 71. Du har ikke en væk, hvor du ved, at okay, der, der vil jeg gerne ligge. 80 måske. Okay, 80. Ja. Stærkt. 80, tror jeg. 80 er fint. Hvor en mand skal sgu veje 80, ikke? Ej, det var også dumt sagt, ikke? <laughs> ja, ja, totalt. Hvis jeg vejer 80, så er jeg et siv i vinden. <laughs> ja. lige en af de der, der står øh, langs motorvejene og bare... Øh... En lille mand skal veje 80. Jeg vil gerne veje 80. Ja. Jo, ja, ja. 80 okay. er fint for mig. Okay, jeg har... Jeg ved jeg sgu ikke. Jeg tror ikke, jeg har nogen... Ideal vægt. Altså, fordi jeg kan også godt mærke, at du, altså, jeg er far til to og sådan noget. Du ved. Altså, den kommer jeg til at holde i en måned, halvanden, så begynder jeg at spise lidt godt. Igen. Ja, måske. Altså, eller også, når det er, ja. at du, du, du begynder ligesom, at se resultaterne af det, så vil man gerne ligesom, blive ved med at, at, at vande. Altså, ja. altså at vende du det. har jo prøvet at lokke mig i træningscenter i mange år. Det er rigtigt, ja. Og det ved du. Altså, det, det, er det, er rigtigt. først nu. Du ja. Det har aldrig sagt mig noget. <laughs> Nej. Det er, jeg er også, har også vildt. Aldrig sagt mig noget. Det er også vildt. Ja. Altså, jeg er jo sådan en periodetræner, ikke? Ja. Så lige så bliver jeg for fed. Og så tænker og så jeg shit, mand, nu skal jeg simpelthen i gang, ikke? Ja. Så ser jeg et billede af mig selv. og jeg har det sgu også sådan inden jeg skal på ferie. Altså så så kunne jeg også godt tænke mig at være en lille smule træner, for jeg ved, der kommer til at være billeder i badebukser og ja. alt muligt. Og der, der, jeg tror også det skulle egentlig bare fordi der har jeg det bedst med mig selv. Ja. Og så så giver jeg den også en skalle det er for at få det godt. Også fedt, men er det også et tegn på usikkerhed? Mm. Altså kunne det være sådan at du er nej, jeg kan ikke stå sådan her på ferie, fordi jeg, skulle lidt sådan, jeg vil ikke se sådan her ud. Er det, fordi man er lidt usikker? Mm. Kan det være det? Jeg, ved jeg, jeg, jeg spørger, at, altså ja, Du må men, gerne sige jeg, nej. Nej, jeg tror ikke, at det er så meget usikkerhed okay. i det. Altså, fordi der, der føler jeg mig at jeg sgu ikke usikker. Der står ja. jeg øh, på en eller anden ø øh, og ja. er pisse ligeglad med okay. alle dem, der er omkring mig. Det okay. gør mig ingenting. Men, men så er det mere sådan selvforkælelse så, af, hey, jeg vil gerne stå godtagtigt. Lige præcis. Også. Det må man lige jo også godt. Jeg, jeg vil gerne se fed ud på den ufede, eller... På, på den, den fede måde, den eller fede. ufede den måde. Nærhvede. Ja, den må vi lige ja. vende men en gang. Siger, siger man ikke det der, i forhold til ideelt væk, siger man så ikke det der med, at man skal nogenlunde veje det, som man er i højden? Altså... Fuldstændig korrekt. en meter. Jo! <laughs> okay, så har jeg jo... Så var 80 jo faktisk... Hvor meget... Hvor høj er du? 1,79. Sindssygt sygt også, at du 70'erne. Ja, ah, men på en god dag ja, og det, og det er jeg Og det er jo faktisk også øh, lidt sjovt at gå over i, øh, apropos højde. Hold kæft, hvor vi spiller hinanden godt op, altså. Ja, vi gør For helvede, mand. Højde. Prøv at høre, højde, mand. Mænd og højde. Ja. Usikkerhed i højden. Mindre værtskompleks. Hvis man er lav som mand, hvis man er lavere end en kvinde. Men det, det ved jeg sgu ikke, det har jeg aldrig rigtig tænkt over, altså sådan noget. Nej, altså, jeg har aldrig været sammen med en, der var højere end mig, for eksempel. Ah, men du er også høj. Ja, det er rigtigt. Men har du været sammen med en, der var højere end dig? Nej, det har jeg ikke som... Nu har jeg også sådan været i forhold, ja, ja. kan man sige, rigtig mange år. Ja. Men... Men når jeg siger at jeg har været sammen, altså, så er det sådan, at gået sammen med en kvinde, der er højere end dig, for eksempel. Øh, nej, ikke sådan lige. Nej. Jeg skulle lige op og, ja, ja, ja. og, og lige overveje den. Altså, fordi det, det, det tror jeg da også for nogen... Kan være sådan en usikkerhed ikke? Altså mm -hmm. det der med højden Men jeg tror måske ikke det er så meget med kvinder Jeg tror bare det er mere sådan Mænd og mænd imellem Jeg synes at altid små mennesker er skide super <laughs> jamen, det er de Jeg synes altid små mennesker har et sindssygt temperament Ja men det er jo sådan lidt gravhundsagtigt Altså en gravhund er også mega hisse altså, <laughs> Det er rigtigt Men det er jo fordi når du sådan er, er, er lidt lille Og, og så må du sgu gø Ellers så kan de ikke se noget deroppe på ja, anden det er etage altså, Det er rigtigt Så bliver man nødt til lige at gøre noget ikke? Ja det er rigtigt Øh, jamen det, altså, det, er det ikke det? Der, er det ikke meget sådan normalt øh, inde på de der at Altså så skriver de, du skal være minimum 1,85, og så har de bare lige altså taget 80% procent af ja, alle fra på én gang. Præcis. Er det ikke sådan meget? Jo. Øh, det vil man jo aldrig skrive som mand. Nej. Du skal altså minimum. Nej, du skal nej, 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 nej. Det, det her. må vi jo ikke. Altså det er jo shaming. Nej, er du? Jamen, ja, det er ja. Det er også fucking farligt. Ja, altså, altså. du skal minimum veje det Jeg tænke, hvis ja, ja. man skrev det som ja, mand. Og hvis du ikke er trænet, så bare øh, så bare gå videre. Ja, ja. Ja. Hello, man. Ja. det kunne da være at jeg kunne noget andet. Men, men okay, men, men... Men det er meget ja, ja. sjovt, det der univers, fordi at igen, jeg tror at... Og nu er det bare sådan, jeg kaster bare en ting op. Jeg tror, at kvinder er, bliver usikre på dem selv, fordi det er, at de gerne vil udstråle noget over for, for partneren. Altså for, for det, der tiltrækker dem. Giver det mening? Ja. ja det Hvor tror jeg, jeg går begge veje. Men det tror jeg går begge veje. Men, ja. altså, men jeg tror, at mænd er måske mere øh. mænd-mænd-agtige. Ja, i nogen ting. Altså i sådan noget som vægt og sådan noget, vil, vil jeg tro det. Altså det der med, åh, oh, jeg har sgu altid været tynd, jeg har altid lige en lille Men jeg var også gravhund, det ja. ved du. Ja. Altså jeg var fandme hisse. Men jeg tror, det ligger i vores analer, altså det her. Ja. Fedt ord, jeg bruger det her. <laughs> ja, der blev lige stille. <laughs> er det ikke der helt stille i vores <laughs> ja, analer? vi er så fucked up <laughs> oven i hovedet. Det er ikke et fedt ord? Analer? <laughs> jo. Ved du, hvad det betyder? Mm, ja, noget analer gør e Kan jeg, du men øh, prøve <laughs> at slå analer op? Ah, jeg har, altså, computeren, den er inde ved siden af. Wow! <laughs> wow, det er vildt. Har jeg ikke glemme computeren. Altså. Jeg tænkte, I, I sagde, at vi tager den stille og roligt. Prøv at ja. så, ja. så tager jeg den fandme her. Ja. Tag den der, mand. Så tager jeg ja. den her. Så må I lige underholde lidt imens, mens yes. jeg lige sidder og skriver. Erik, hvad? Altså, nu spurgte jeg Blok sådan, og lige lagde ud og sådan noget. Blok virker ikke altid som typen sådan udad til, der er så usikker. True. Der er så usikker, som om jeg sidder og snakker for din vej, du har mig usikker. Det var slet ikke det, jeg mente. Sorry. Men, men... Har du nogen ting sådan der? Altså, jeg er jo pisse usikker over at gå i bar, men jo, det har faktisk altid været. Det, kan ikke det, det vil jeg sige, det har jeg også. Jeg, jeg har altid været en, øh, en tyk dreng. okay. Og, øh, jeg, for et par år siden, der var jeg faktisk 120 kilo. Mener du ja, du det? så var jeg en kæmpe... Hold da kæft. Kæmpe, kæmpe, ja, det, kæmpe mand. Det, det og havde der, jeg aldrig Ja, og så er en sådan, nogle af 90 høj, ikke? Ja. men så, så gør jeg det samme, så tabte jeg mig 12 ja. kilo på et halvt år. Og så, Ej, hvor er du sej, mand. siden da, jeg blev lidt et siv, ikke, til ja, sidst og så. Men det der er mega flot. Har taget, ja, tak. Så har, så tager man lidt på, det ved du, løbende op og ja, ja. ned og sådan, men, uh, så jeg, så prøver, at, jeg prøver jeg prøver ramme den der uh, samme ja. højde -vægt agtig Det er sjovt, jeg er. Øh, fordi jeg synes oftest det er når folk har været en lille smule kraftig eller tykke, mm -hmm. så når de tager sig, så er det som om at den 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 stopper ikke bare der, man vil mere. Ja, ja man har et mål og ja. siger, det her det kan vi godt. Ja, Indtil man finder ud af, det kan vi ikke. Det kan vi ikke, <laughs> eller der jeg <bliver laughs> lidt for tynd eller, ja, ja. Et eller andet analer, ja, det skulle heller ikke altid helt fedt at gå så... Øh, hvad hedder det? Hvad hedder all sådan Noget? In. Ah, ikke ja, ikke, all in. in, eller gå så... Øh... Det er svært at holde, i hvert fald. Ja, det er svært at holde, ja, ja, ja. Analer kan betragtes som begyndelsen til egentlige historiske værker. Og for er Kina, Ægypten, Grækenland og Rom. Altså, okay. altså, okay. altså, analer, det du er historisk. Det er sådan noget, der ligger så du brugte helt... det faktisk helt ja. perfekt? Brugte det fuldstændig Ja, det gjorde ja. Du faktisk. Det er sådan noget, der ligger i vores mand-kvinde-analer. Øh, mand, ja, ja, Fedt I sagt. vores DNA, ja. kan man også sige, på, på nutidigt sprog. Ikke? Men du er det er god det, i dag, mand. Ja, ja, er, er, altså, jeg jeg er, jeg er en god i dag. Jeg banner af helvede til Du bliver nødt til at bippe mig ud, hvis det er. Ja, ja. ja. Øh, jeg ved ikke, hvorfor jeg banner så meget. Det er efter den tysklands tur. Det er begyndt at banne helt vildt. Vi sad jo, du og jeg, og talte sammen her forleden. Øh, fordi at øh, ja. Alvis, han fik... Øh, du har en, øh, fået en flot fade. Altså, en vældig flot fade. Mm -hmm. <laughs> og, øh, og der ligger jeg jo lige pludselig mærke til, at, at dit pandehår bliver klippet væk. Så lægger ja. jeg at mærke til, at, at du har jo en lang streg. <laughs> som jeg. Når jeg kigger nu, så kan jeg slet ikke undgå ikke at se den. Det er kløften det, det er jo den smilende mund. Og altså. ved du hvad, jeg har faktisk altid haft den. Det er lige før jeg siger, jeg havde den som barn næsten. Ja. Altså det er... Øh jeg har en rynke, der nærmest deler min pande op i to. Det ligner sådan et par torskerumsbukser. Altså, vi kan lige prøve at kigge ind i uh, kameraet, ja. så kan man jo se det, hvis man uh, sidder... Det er jo for er, hvis man liv. tegner to øjne op over, så er der jo simpelthen en kaj altså, Det er jo fuldstændig kaj. Ja. Men det, det sjove er, at jeg har faktisk... Altså jo, jeg synes, den er irriterende, fordi det skulle det irriterende, at have en rynke i panden lige ja. der. Uh, men ved du hvad? Den er sgu ikke... Altså, det gør sgu ikke så meget op i... Altså, altså mange mænd mm. får jo også foretaget botox og sådan noget. Ja. Altså, kunne, kunne du var vi enige om. Var vi lige ved at spørge hinanden oh. det samme der? Skål, mand. Skål på det. Ja, altså. det du er sindssygt, du er vildt. Skal jeg svare først? Uh -huh. Altså, spørgsmålet var, kunne du finde på at få lagt noget ja. Botox ind i den der? Lige nu? Nej. Mm -mm. Det kunne sgu ikke. Altså, der er jeg faktisk sådan lidt... Altså, jeg ser ud, som jeg gør, og det, ja. det er mig, du ja. ved. Øh, jeg kan mange godt lide mig selv. Jeg hviler i mig selv. Jeg ved da godt, jeg er ikke Johnny Depp. Ja, ja, ja. ja. jeg elsker Johnny Depp. Men du er, er Alvis. Men jeg er Alvis. Du fucking Alvis, mand. Ja. der banner jeg også, fordi jeg mener det. Mm. Jeg har jo prøvet det. Jeg har, jeg, jeg har jo prøvet. Hørte jeg har prøvet hotdogs. Yes. Hvorfor har du det? Var det sådan en fordi... usikkerhedsmoment? Nej, at du, Ej, nej. Jeg vil sige, det er det faktisk ikke... ikke min usikkerhed. Jeg er okay. usikker på andre måder, og det, det skal mm. jeg nok fortælle. Jeg skal nok lægge kortene på bordet til, hvad der gør mig usikker. Jamen, jeg bygger en bro til noget lige Det er fedt. Men, men grunden til at jeg faktisk gjorde det, det er fordi du kan se, at jeg har sådan en imellem mine øjne, så har jeg det der hedder sådan en, en bekymringsrynke. Ja. Det er, fordi, at, øh, så det er bare fordi, du aldrig rigtig har kunne se, så du har gået og skole? Det tror jeg. Det. Altså, fordi jeg brugte jo ikke briller, før jeg var 27. Nej, og jeg ja, ikke du kunne har sige. aldrig kunne se. Ja. Nej. Det kan jeg huske. Ja. ja. Øhm, og så var det sådan, så, så øh, sagde min mor det, at gå ind og så prøve lige at få øh, lavet det der, og... Jeg havde en ekskæreste, som også sagde, at jeg skulle ind og prøve at få det lavet. Så, så jeg gik ind og, øh, og, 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 fik ja. lavet det. Øhm, Hvordan var det? Altså, for, er det bare en sprøjte i er en engelsk? Eller? Ja, ja, det, det er en sprøjte, som de sætter ind, og så trykker okay. de lige ind. Det, der er, det, der er med botox, så vidt jeg har forstået det, så er det øh, noget, man sprøjter ind, og så gør det, at musklerne bliver lammet. Okay. Det vil sige, at du ikke går og strammer Arne. op sådan her. Så jeg kunne ikke sidde sådan her og stramme op, så det var faktisk sådan ret befriende, fordi det kan også få hovedpine ved at sidde sådan her hele tiden. Ja, ja. Nogle gange tager jeg mig selv lige og ligger i sofaen sådan her. Okay. Og nu ser jeg så ud. Ligger sådan her og kigger. jeg, så, uh, jeg, så jeg sidder lige. sådan her helt overrasket. Ja, ikke med du er bare mega overrasket. Ikke? Altså, ja. hvor vildt, men, men... det var ikke min usikkerhed, der Nej. gjorde det. Fordi okay. jeg kunne aldrig finde på at gå ind og få, øh, du ved, øh, sat noget ind, fordi at jeg har fået lidt hængefjæs. Jeg har også fået, at jeg ser slidt ud øh, for nylig. Var der ingen der sagde, at oh, du det var en ja, var kæft, altså, mand. Okay. var det en, der hvem, var så lidt sur på dig, eller var, sindsigt, var det bare der lige gået igennem et break-up, mand. Det er sgu da derfor. Ja, ja. Og vil <laughs> du være, det skulle da også være okay at og, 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 det... battlefield scars. Ja. Altså, det kan sgu også noget. Nej, men det er ikke det. Det er også... Hey, altså, vi har været i München. Altså, vi har ja. Vi har set i en måned, Jeg vil jeg faktisk komme med noget. Altså, hvis vi virker sådan lidt... Vi har også været syge lige vi siden. Vi har været syge. Vi har faktisk været syge lige siden. Vi har, været syge. Vi har fået aircon-hals ja. og alt muligt. Ja, <laughs> det er derfor, der at sidder og <laughs> en lille smule. Øh, øh. Ja. Men men nej, jeg kunne aldrig finde på at, at, at få det lavet sådan... Øh fordi øh, mm. at jeg var utilfreds med noget i, i, i mit ansigt. Det kunne Nej, jeg det kunne jeg heller ikke. Altså, jeg kan godt forstå, øh, at der er nogen, der har behov for... Ikke, ikke, altså, forstå mig ret, det er, jo, det er jo et personligt spørgsmål. Jeg skal jo ikke sidde og sige til andre, at de ikke skal have det gjort, hvis det betyder virkelig meget for ja, dem. præcis. Men jeg kan da godt mærke, ind i mig selv, så har jeg det sådan lidt... Jeg er den, du ved... Jeg, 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 skulle, jeg ser ud, som jeg gør, ja. og du ved, det er jeg glad for. Altså. Du står ved det. Ja, jeg gør. Du står ved det er det, men, mig, mand. Men du gør også noget ved det, og det er jo det, der er vigtigt. Altså, det er det der med, ja, at, at hvis man altså, føler, man har lidt for meget på sidebenet, så kommer det jo ikke af ved at bare ligge i sofaen nej, og køre holdt ned i Nej, jeg var måske også sådan en grået... Det sagde du til mig her, ikke? Altså, du var også sådan en grået lidt fast. Du gad ikke engang på bæret sidste år. Du lignede jo fandme hulmanden, ikke? Ja. Altså, jeg havde virkelig et stort skæg. Ja. Fedt skæg, i øvrigt, men... Super... Men stor. Ja, så fedt måske. Ja. ja, men men i hvert fald... Hvordan har du det så nu, når det er, at du så gør noget anderledes? Jamen, jeg har det sgu godt. Altså, okay. det giver dig lidt øh, det giver dig lidt selvtillid. Det giver dig lidt at øh, lige, hey, jeg kunne sgu godt tage mig, jeg kunne sgu godt lige, øh, altså lige hanke op i mig selv og sådan, ikke? Altså, du er mere frisk end mig om morgenen, fordi du går jo op og træner stort set hver morgen. Jeg stopper klokken 5. Det er sindssygt. Ja. Det, det er sindssygt. Nu skal jeg lige sige, jeg er jo tilbage på Citadellet, Ja, og altså, det er rigtigt. Altså, ja. hospitalet og arbejde her, rigtigt, efter ja. længere tids øh, ja. udblivning, skulle jeg til at sige. Ja, ja, ja. Eller overlov, øh, skulle jeg til at sige. Ja, ja jeg, barsel jeg har også og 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 med ryg og også med men, men. Så jeg er jeg tilbage, og jeg står altså op klokken 5 om morgenen, træner. Det er for vildt. Ja. Du sagde igen før noget med at bygge en bro? Ja, og det glemte jeg, hvad fanden jeg skulle bygge den over til. Jeg tror, vi overhalede, hvad det var. Uh, så nu vil jeg lige kigge, ja. jeg har skrevet lidt ned. Smart. Så vil jeg bygge en bro til noget andet. Smart. Noget med at træne og sådan noget. Ja, okay, mand. Face ja. Face Jeg har fået ny telefon. Du har fået telefon efter efter ja, Du har fået sådan en iPhone, der ikke er knap på. Nej, ikke knap. Jeg har fået ny telefon efter München. Jeg smadrer jo bare en tur hver gang, eller en telefon hver gang. Det er, det er rigtigt. Turen. Det er rigtigt. Alves, han har det er jo simpelthen med øh, hver eneste gang. Mens du finder det, så jeg kan jeg lige, lige fortælle ja. lidt om, øh, om Alves. Han, han gør jo stort set altid det, når vi er på tur, så smadrer han sin telefon. Ja. Altså, vi var jo øh, på kanotur <laughs> her for et par år siden. Og ej, øh, sidste år, og der, øh, og der sker der det, da vi sejler ude på Gudendåen, så synes Alvis lige pludselig, at han skal tage sin telefon i munden og holde den ja. med, med læberne, hvilket bare gør, at der kommer et skvulb, og så tager han bare det sin iPhone sig. 14 ned på bunden ja, den af Gudendåen. Og, og det var en 12'er. Ja, fordi det her er den nye, så jeg nogensinde har haft. Okay. Så jeg er sådan lidt stolt af den, men, men du ved, der er, der er ikke nogen knap på, og den leder jeg virkelig, virkelig meget efter. Ja. Og Nå. den her gang i München, så tabte han den ned i et, et glas øl. jeg tager den faktisk to gange. Jeg tager den jo, da jeg løfter vores kammerat, som åbenbart var lidt tungere, end jeg havde regnet med. Er du sindssygt, Jeg slog mig, mand. Jeg har ja, haft sådan en tennisalbu i ja. halvanden uge. Ja, du har slået dig et par gange. Du må også være at få et hjerterøstelse. Men det ja, er det, det, vi gik det er... på i dag. Nej, vi, skal, det, vi skal ind, de skal ind på, lyder, jeg var har. faktisk øh, Det, jeg gerne vil smide over til, det var det der, du sagde noget med. Jamen, jeg kommer til det og sådan noget. Hvad gør egentlig dig, usinger er det, det, øh, vil du fortælle? Er der for nogen heller. ting du vil er fortælle for om, om det? Meget, Fordi jeg har sgu også noget, Okay. Hvor jeg kan. Men jeg at jeg fordi... bare køre på i en halv time, hvor jeg bare så nej. Nej, det skal du ikke, fordi vi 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 vi. Jamen jeg vi, er øh, Jeg har jo øh, jeg har på en måde altid været ramt af noget usikkerhed. Mm. fordi at at fordi ja hvorfor øh, i dag som voksen så tror jeg måske at det vil være fordi at jeg ikke troede nok på mig selv og mine egne evner, fordi mm. jeg har altid godt kunne ting. Men, men jeg, øh, min psyke har bare været sådan, at, at, at jeg tror, at i dagens Danmark, det her jantelov med, at du skal ikke tro, at du er noget, og alle mm. de her ting, der sagde her, det, det synes jeg har holdt mig sådan lidt nede. Jeg sang jo engang, jeg lavede musik. Det er rigtigt. Ja. Og du gemte det faktisk. Jeg gemte det. Der var ja. ikke rigtig nogen af jer, der vidste, at jeg ja. kunne synge, før det var, at jeg lige pludselig ja. øh, er udgav er et, et øh, hvad hedder det, nummer. Øh, kan du huske, hvornår du gjorde det, altså sådan, da vi, da vi faktisk øh, vi var fulde? Så vi tabte jo helt skuffen kan jeg huske. Ja, det er rigtigt, så altså. vi sad i en lejlighed, hvor det var at øh, vi havde været til noget fodboldafslutning ja. og sådan nogle ting og så hvor at jeg at jeg smed det på. Ja. Øhm, det var lidt vildt. Men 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 min usikkerhed, den kom for eksempel, når jeg skulle synge. Okay, når jeg skulle optræde. Ja. Altså, så var jeg sindssygt usikker. <laughs> jeg husker faktisk en gang, der var jeg ude på øh, hvad hedder det, mand? KVUC tror jeg, eller RUK, RUC. Roskilde Univers. Universitet okay. Ja, Skulle du synge der? Ja, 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 jeg skulle ud og optræde Ej, og vi kommer derud og optræder Og det var så for et siddende publikum Nå no. Men de rejser sig så op undervejs Og jeg står og har sunget Et eller to numre Og så siger jeg bare sådan Er I klar til et nummer mere? Og så nede bagfra Så var der bare en der skrev Nej <laughs> så, så du ved der Nej. var jeg bare sådan Okay Men fuck it I, I får et til Og så Var det var så det, var jeg, det, var det, det eneste der blev råbt? Ja, ja, ja ja, ja der, var, der, var, der var en der ikke gad at høre på mig mere Åh, oh, jo, jo, jo. det er jo sådan der. Ja, ja. Men, så men, smilte du og sang et nummer mere. Ja, ja, så smilte jeg og sang et <laughs> nummer med og havde det at stod deroppe. Men, men jeg tror, at min usikkerhed, den kommer sådan meget på, øh, på det, for eksempel, når jeg skulle ja? blotte mig og synge. Okay. Det, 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 det synes mm -hmm. jeg var enormt usikker på. Det tror jeg er meget naturligt, at du siger det. Du bygger en lige brug til det der med at blotte sig. Ja. Det kan være, at vi kan bruge den til noget her. Ja. Øh, fordi at... Så skal man jo til at vise noget af sig selv. Øh, og... og og, det er jo der, man godt kan blive lidt usikker på. Jeg har faktisk skrevet en ting ned. Er jeg god nok? Ja. Er jeg god nok? Ja. Hvis man skal ikke vise sig over for andre. Det lyder forkert, men er jeg god nok, som jeg er? Ja. Og nu sagde du blotte. Det. det kan vel jo også være, hvis man har tøjet af. Altså sex? Sex? Okay. Tænkte jeg. Altså jeg Ja, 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 ja. Kan man være usikker der som mand? Det tror jeg helt bestemt godt, Jeg vil gerne godt, man svare, at det kan du være hammerusikker. Ja. Altså, det kan man. op, mand det kan man. Altså, jeg vil sgu gerne møde ham, der ikke er usikker. Ja. Hallo og lige ham med hånden og sige, hvad fanden gør du? Det kan man helt bestemt. Mm -hmm. øh, og det er sværere som mand, så er det er jo faktisk det der øh, rigtig tit øh, kan, kan, eller rigtig tit. Ja. Men det er jo faktisk noget der kan stoppe akten. Ja det kan. Hvis man bliver usikker som mand. Ja ja altså. Altså har du nogensinde fået fistedøb? Et, hvad siger du? Et fisterøjeblik. Ved du, hvad det er? Jeg kan ja. næsten regne ud, hvad det er, men du må godt uh, break it et down. Et fisterøjeblik er øh, jeg noget, tør, jeg, jeg... bliver u så usikker, så jeg tør ikke svare lige nu på, hvad det er, indtil jeg lige har hørt. Jamen, et fisterøjeblik... Det er noget, der smitter, øh, har jeg hørt. Øh, men, men et fisterøjeblik, det er, at når man... Under sex, øh, hvor at... Øh, at den de falder? Mål, altså, æ, okay, fint. erektion, erektionen. Manglende yes. potens. Og det er fedt også, fordi ja, ikke, så. Det er fedt, det er erektionen... Ja, den, er den er aldrig blevet kaldt. <laughs> <den, laughs> at den falder ja. under sex. Ja, altså manglende... i øh, erektion. Yes. Ja. Er det ikke det, det hedder? Jo, jo. jo. Ja, ja, ja. Altså, det, man kan jo ligge og... og ja, det, og, det, det, Har du prøvet det før? Og oh, tak. Ja, Jeg har også det. prøvet det. Ja. Altså, Erik, har du det prøvet det? Jeg tror, så... de fleste har prøvet det. Ja, ja. ja. Det er, jo jeg også... er selvfølgelig ikke. Ej. <laughs> ja, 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 ja. Det værste, der kan ske efter det, altså det er jo, når mm. det sker, så mærker vi det jo. Ja, fordi du bliver endnu mere usikker. Der bliver man bare det, så det er min... mikroskopisk lille. Ja, selvfølgelig gør du det. Altså... fordi du, øh, du er usikker på dig selv. Er jeg god nok? Men man er jo også usikker på, hvad partneren tænker. Ja selvfølgelig, fordi at at det er jo altså man føler sig jo ikke god nok. Nej, og, og det er jo det det handler om. Det er jo i sidste ende det at jeg god nok ja. som jeg er. Ja, du ved. Jeg kan huske når jeg har prøvet det så har jeg været sådan fuck, du ved hvordan fanden og personen som man er sammen med er bare sådan mm, det er okay. Det er okay, ja. Det er okay. Og det er lidt okay. nederen, men det er, det er okay. Lidt nederen, men det er okay. Er det noget med mig? Hvor er det sådan, nej, nej, det er nej, mig. Nej, det er mig. Det er mit hoved. Ja. Det er mit hoved, der sker er, et eller andet ja, ja. inde i hovedet. Men det er, jo, det er jo, jeg tænker også, det er meget naturligt. Øh... ej, nu tror jeg, at jeg siger noget herrefedt. Det ved jeg ikke. Okay. Jeg kunne bare lige mærke, Fedt, du at, siger at, kom... det inden. <laughs> ja. ja, kom med den. Nej, men, men, men altså, prøv, prøv, at forestille dig det der med, at du står og har nogle forventninger af dit og dat, og, og det hele falder lidt til jorden, og du begynder at tænke, du bliver usikker ja. på den her akt. Ja. Du bliver lidt usikker. Ja. Det kan, og det gør jeg også, og det tror jeg faktisk, alle mænd gør. Der bakker du lige op, ikke? eller siger du, du er bare typen, du Nej, bare men, det, Alle bliver Ja. ja ting, præcis. Tror jeg ja, Rødland, tror jeg faktisk er den ene også. Eller den anden. Det er jo ikke i hver gang og nej, nej. Altså, men det er med hvor, hvor, hvor godt man kender hinanden. Ja. Altså så bliver ting jo også anderledes. Ja det er klart. Trygheden i det. Ja og, og det er der jeg lidt vil hen i det med at, at det så begynder tankerne at rulle og, ja. og så, så kan du ikke komme af med det her. Nej. Altså så, så kommer den jo ikke tilbage den her til dig det, vel. Det er i hvert fald en, en, en ja. altså en mm. et maraton. Ja. Altså det kan godt, men det kræver ja. jo. Og det kan være noget med det er fordi jeg kommer lige til at ja. tænke på hvad det var jeg ville sige med det. Jeg tror det har lidt at gøre med hvad du altså fordi man skal stå og du skal præstere og du skal gøre noget ja. og det er jo lidt usikkerhed omkring er jeg god nok. Men synes hun jeg er god nok ja. som jeg er ja. fordi, men, men det bedste sex, du har jo det er jo faktisk når du ved du er god nok og ja, for altså saten. du ved at du er i det er, når man altså, ikke man... tænker ja når du ikke tænker når du er i ro og det tingene kommer. kommer ja. Præcis. Det er fantastisk. Når man, når man simpelthen ikke tænker over det. Det er en varm det, og podcast, det var... vi laver i dag. Vi sidder i bar med øh, og alt Hallo, Vi sidder i bar kasse, mand. Vi snakker sex. Ja, vi snakker det hele, mand. Jeg skal faktisk ikke? på toilettet. Det kører nu. Ja. <laughs> men, men hvad hedder det? Ja. Men der, der, der tror jeg, at det er sådan en, altså, det er sådan en usikkerhedsting for, for mange mænd. Og jeg, og jeg vil ja, sige det sådan, mega. at, at de mænd, der bare er sådan, jeg gør bare, jeg gør bare. Argh. Easy, mand. Så har du et eller andet andet, mand. Nej, nej, nej. Men prøv at høre, der ved du jo allerede, at, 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 at det er en løgn, mand folk, der siger det der, ikke? Ja, ja. det tror jeg sgu ikke på. Nej, det tror jeg sgu det heller jeg tror jeg ikke, ikke på. på. Og vil du være fair nok, hvis de gør og sådan noget? Men jeg tror ikke på det. Om ikke andet, så kan det være, at jeg smitter dem med en fister nu. Fordi det er, det, er, det er jo det, der gør, at man kommer til at tænke jeg fister, over det. Fister, det. det er fister i okay. De har siddet med jern på hele podcasten. De har bare siddet med jern på hele podcasten, nu falder <laughs> den bare, hvor det er sådan, fuck mand, vi har alligevel en halv time tilbage, hvor det er, vi lige kan nå at få den op igen. <laughs> ja, okay, fedt. Ja. Jeg synes, vi lige fik kørt nogle gode på her. Det synes jeg helt Ú, Jeg bestemt. vil gerne lige ind og kigge, det var fordi, at jeg, jeg, jeg kom til at springe lidt, lidt i det, jeg synes, du byggede en bro til, ja. at vi kom omkring 6 fordi det tror jeg fandme... Altså virkelig, det er et emne, hvor, hvor man kan være meget usikker. Ja. Også som kvinde, tror jeg. Ja. Øhm, det tror jeg virkelig. Det er bare, hvorfor, hvorfor er kvinder usikre på det? Altså, det de, de de, de er jo det, at kvinderne har lidt fordelen, ikke? Ja, ja. De skal jo altså, ikke øh, præstere nej, i den forstand. Nej, og, som... og det er også sådan lidt, du skal stå og være nøgen. Og det er jo en, jeg siger det jo gerne, det er jo en mands mest sårbare øjeblik. Det er jo der, du har en mand mest sårbar. Ja. Det er, når du skal, altså som kvinde til at have sex med ham, og han står nøgen for første gang foran dig. Okay. Det er jo vel din mands mest sårbare øjeblik. Ej, det ved jeg sgu ikke, om jeg er enig i. Jeg vil sige, mi, mit mest sårbare øjeblik, det er, hvis jeg har prøvet, at du ved, at der ligesom, at der er noget, der falder. Ja, okay. Det er mit mest sårbare ja, ja. øjeblik, okay, hvor jeg det bare er også, har fordi, at... der er lyst til at kravle op i en, øh, et træ et sted, og så bare sidde <laughs> ja. og skamme mig. Okay, det kan jeg godt forstå. Altså forstår du hvad jeg Æh, mener? Ja, det var tagligt sagt. Jeg kan godt forstå at det, det er altså. Jeg kan godt forstå at det er dit mest sårbare øjeblik, ja. men jeg mener at i den her position, hvor vi lige er i, du ved, der er røde lamper, øh, der lyser, der er trukket øh, nogle fine gardiner for, der er ret op. Det er har du det sådan? Synes du, det er sådan der... det der da sødt, altså. Ah, det ved jeg sgu ikke. Hvad siger du, Erik? Er du, jeg, er, du jeg føler du også, jeg at når du bare tager tøjet af, og der... Kommer man på, hvad, hvem det er, og hvornår det er, det lyder og, og, forkert, og hvad det er. Det lyder sgu et eller andet øh, kælder, et eller andet sted. Ej, hvor fik jeg... Du slår mig som typen nu, som der tænder sterinlys og øh, alt muligt, først, og, og sætter noget Barry White på. Og, der er ikke noget sværere, end at tænde sterinlys, altså, altså, altså det, når man skal, ikke? Det er der, nej, man bliver usikker nej, ja. på sig selv. Ja. Men det meste nederne er jo, jeg vil jo helst gerne gøre det sådan kl. 3 om natten, fordi... Ah, måske kl. 2, fordi der ved jeg, det er mørkt, så skal jeg ikke stå i bar med og være Nej, ah, det er jo også. Hvad har om sommeren, ikke? Øh, usikkerhed kan jo også være. Øh, Jamen, det er det, vi mener. har jo sendt nogle memes til hinanden også. Vi har også mm. sådan en gruppe, hvor vi sidder og sender nogle ting til hinanden. Ja. Og der øh, er der sådan en, en, en sjovt meme af øh, The Penguin fra Batman, mm -hmm. som der sidder sådan med hovedet. En sjov <laughs> <lidt> sjovt, <laughs> hvor der står, uh, This is what your girlfriend sees when she sees you. Ja. Og øh, knald i lys. Det ja. kan jo også være, at øh, Erik sidder og nikker med ja, et det kan. Smil. det kan jo også godt være noget. Altså ansigtsudtryk og, øh, ja. og alle sådan nogle ting. Jamen, det er fucking rigtigt. Jeg banner igen. Erik, sorry. Ja. Øh, Bip mig ud. Ja. Øh, nej, jo, helt enig. Altså, det der også, men det er det, jeg mener. Altså det mest usikre øjeblik, det var det, jeg mente. Jeg mente ikke kun bare, at du står nøgen. Nej. Men jeg mente, så har du den der med fister løgsovs. Eller ja, hvad ja, ja selv. fister. fister øh, jeg kan have noget andet med at vise mig... Far for ja. en eller anden øh, kvinde. Altså, jeg tror, at du ved, at der, hvor du har en mand sådan generelt i det mest sårbare moment, det er omkring det her emne. Det er omkring lige her. Men jeg kan godt tænke mig at vide, hvorfor du bliver... Fordi det, det lyder lidt på, at du har prøvet det før at blive sårbar i sådan en position. Ja da, Hvorfor? Man. Fordi, at jeg bliver usikker på mig selv. Fordi jeg tænker, hvad, er jeg bør, god nok? Men hvad er usikker over? hvad Er det Er det, øh, din krops... Øh, ja, lidt det hele, du okay. ved. Er jeg god nok? Okay. Altså, er jeg god nok til dig af sådan nogle ting? Okay. Det okay. plejer jo at gå meget godt. Men, Det, øhm, der er ret vildt, det er jo <laughs> faktisk, at, øhm, det er faktisk, at, at, den stemme, vi hører inde i hovedverdenen, den der sådan, kritiske stemme, det er jo også ja. den, som jeg øh, hører, når det er, det at jeg ser et billede. Du er en mega god brug til det næste. Hvor at, at jeg kan være sådan. For eksempel, når, igen, som jeg var inde på tidligere, hvis jeg ser den her podcast, så kan jeg sidde og tænke, hvorfor fanden rette du dig ikke op? Hvorfor sad du på den der hmm. måde? Alle de ting er særligt. Det er negativt. Nu ser jeg lidt vask ud. Ja. Og øh, og øh, og øh. Det er det negative toner. Den stemme, den ja. usikkerhedsstemme, det er jo en, du, vi finder på. Ja. Den eksisterer jo ikke. Nej. Det, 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 vi har jo aldrig hørt den tale. Altså forstår I, hvad jeg mener? Vi har aldrig hørt den snakke, det er bare en, vi, vi biler os ind, mm -hmm. der sidder og fortæller os de her ting. Ja, ja, men det er rigtigt. Det, man skal prøve at arbejde hen på, det er, at man skal prøve at arbejde sig hen mod det her med at, at prøve at sige til dig selv, hvor sprød du er. Ja. Prøv at sige til dig selv, når du kigger dig i spejlet og siger, mm -hmm. kæft, hvor ser du godt ud, mand. Ja. Der, det kan godt være, at der er lidt vej nu, det kan godt være, at der stadigvæk er lidt på dunken. Men, men øh, kæft, ser du godt ud, med? Jamen, det er rigtigt. Du har ret, fordi jeg havde faktisk... Øh, du bygger en bro til det næste, ja. med at jeg, jeg var sådan lidt ude i... Øh, man kan hurtigt komme ind i sådan en negativ spiral, ikke? Ja. Og fordi... Altså, når man først er der, så har... Øh, altså, når kæden er hoppet af, og du først er i det negative, så er det skulle svært at vende også, ikke? Uh. Så bliver man jo usikker, og så begynder det at brede sig som ringe i vandet, Så bliver du usikker over mange ting. Ikke fordi jeg går og er usikker over alt i verden, det er slet ikke det, men jeg tror faktisk der er flere mænd at øh, der er rigtig mange mænd, der er usikre over flere ting, end vi mm. vil indrømme. Ja. Og jeg synes faktisk, vi er lidt hardcore, vi indrømmer de her ting. Det er, det er meget, så det, sangen, det, at vi kører Hvad er det, femte afsnit, øh? Hvad siger du, Erik? Noget i den stil, i hvert fald. Det er femte afsnit, ja. vi kører, og der ja. sidder vi bare og snakker øh, ja, det hele. Men ja. det er fedt, og det er også det, det som, som vi gerne vil have med i overhængen, for fanden. Det er jo... Ja, ja, altså at vi gerne vil have folk til at tænke lidt over det, vi snakker om, og så være ærlige. Præcis. Være ærlige, men også give folk noget fed feedback, skulle jeg til at sige noget, noget, yeah, yeah. noget, fedt, de kan tage med herfra, ikke? Mm -hmm. Nu snakker du om det der usikkerhed før. Øhm, ja. Når, når, når... Prøv at sige til dig selv, at du er fucking fed, mand. Jeg er fucking fed. Prøv at sige det, så du mener det, mand. <laughs> jeg er fucking fed, mand. Prøv at sige det med et smil på læben. Jeg er fucking fed. Hvordan føles det bedst at sige med et smil på læben eller uden et smil på med læben? Med et smil på læben. Ved du hvorfor? Nej, det er fordi at vores krop er bygger op på energier. Og det lyder meget sådan uh, nu. Men men, men din dit nervesystem. Det du gør, når du smiler, mm -hmm. det er at du sender elektroder, skulle jeg til at sige, gennem dine ja. op til hjernen, okay. som, som gør at du kommer et happy place. Altså du, den, mm -hmm. du fortæller den at det, det er dejligt. Det er godt det her. Ja, prøv at græde og smile på samme tid, så bliver, det, <laughs> det bliver man helt altså ved ikke hvad man skal klar. gøre. Og det er derfor når man siger ting til sig selv med et smil på læben. Ja. Så sender du automatisk gode tanker afsted med det mm. Så det her med faktisk at stå i spejlet Og så lige sige til sig selv Hold kæft, far, er du fed Altså ikke hvis man er fed Men, men, men øh, hvor, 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 hvor er du bare sprød Hvor, spred, du spred, altså, hvor, hvor du er, spred, er du cool ja. Eller ja. hvor er du fantastisk Eller hvor er du smuk mm. Sådan nogle ting Sig det med et smil på læben Der vil med garanti være kæmpe ja. for, øh, forskel Går du og booster dig selv lidt sådan der? Gør du det? Ja, ja, det gør ja. jeg Det gør jeg og det kan lyde enormt selvfedt, men, men det, det behøver ikke engang at være, hvor jeg kigger mig selv i spejlet. Nej, nej. Det kan også være, når jeg står derhjemme og kigger rundt i mit hjem og smiler og siger, hold kæft, hvor har du et fedt hjem. Ja, altså, det er da også mega fedt. Når jeg sidder i min bil, og jeg kan sige, hold kæft, hvor har du en fed bil. Ja. Og hold kæft, hvor har du gjort det godt, siden du kan de ting her. Ja, ja, det må man da også godt. Altså, ja. Man må da godt rose sig selv, ja. det er skulle sgu da okay. Ja, øhm, det skal man huske. Ja, man skal jeg, huske jeg, havde faktisk, jeg havde jo skrevet mine træ ned, sådan lidt usikkerhedsmomenter. Vi har ja. faktisk snakket lidt om dem. Okay. Øh, jeg havde jo skrevet krop. Ja. Øh, og så det der med, om jeg var god nok. Ja. Ikke kun et sted, men du ved, altså det kan være mange steder i, i livet, jeg ja. er god nok på, på arbejde. Det kan også være der, så kan jeg få sådan et usikkerhedsmoment. Et eller andet, ikke? Ja. Og så har jeg skrevet, kan andre lide mig? Ja. Jamen, lige der var lige en pause, altså der var det teknisk uheld. Ja, vi havde teknisk uheld. Det lignede lidt at altså måske for folk der så det at du gik ud i raserim. det gjorde du ikke. Du skulle bare tisse. Jeg skulle bare tisse. Vi havde lige teknisk uheld. Det er ikke fordi jeg havde tisset nogen steder, der var sket et teknisk uheld, men men der var lidt med lyden. Der var lidt med lyd, Lyden her. Øh, forsvandt for os. Det er også derfor, for nu. Ser man os faktisk sidde uden, øh, hvad hedder det, de yeah, høretelefoner på. Uden høretelefoner. Men øh, men hvor kom vi fra? Eller vi kom fra noget Vi kom med... fra at jeg sagde, øh, jamen vi snakker om de der usikkerhedsmomenter, ikke? Usikkerhedsmomenterne. Ja, og, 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 er man god nok? Og, og, ja, det her med at føle sig god nok. Ja. Altså jeg har en øh, tror jeg det jeg blevet sådan lidt med med Ja. Øh, men omkring krop, altså omkring det der med at jeg altid var bleg, kunne ikke lide at vise det ja. måske. lidt. Øh, og så øh, at det der, om jeg er god nok, ja. eller om andre synes, jeg er god nok, ja. det tror jeg, er de sådan, ting, der kan gøre mig mest usikker. At de, øh, har, har du kunne mærke en forskel for da du var yngre til din alder nu, for eksempel? Ja, det føler jeg. Er det, det blevet føler jeg bedre faktisk. eller værre? Øh, det kommer lidt an på situationen, ja. øh, men, men generelt vil jeg sige bedre. Okay. altså Du ved, fordi jeg er blevet ældre, man vi er med i sig selv, og... og ja jeg har to børn og Altså, ja. du ved, der er sgu mange ting, der er faldet på plads. Tror du, unge mennesker er usikre på dem selv i dag? Ja, helt vildt. Ja. Jeg tror næsten mere end os. Ja, det tror jeg Fordi også. der er så mange sociale medier og, og dit og dat. Så ja. øh, det tænker jeg faktisk, at ja. de er endnu mere. Fordi der er alt muligt. Jamen, du, du ser så mange ting, det ved du selv, på ja. sociale medier. Hvordan skal jeg kunne leve op til det? Og samtidig også kunne leve op til det herover Og ja. alt muligt forventninger. Alt for høje forventninger øh, i forhold til, hvordan virkeligheden er. Hvis du øh, hvis du skulle sige noget mm. til den yngre Alves, altså hvis du kunne stå nu og gå tilbage i tiden og så fortælle den unge Alves noget. Ja. Og når jeg siger den unge Alves, så, så mener jeg den Alves, som du tænker på, der var usikker og ja. altså i de perioder af ens liv, som man, man husker tilbage på. Mm. Hvis du skulle sige noget til ham, ja. hvad skulle det så være? Du er god nok. Du er god nok, mand. Altså... Fedt. Du er god, som du er. Fedt. Vær dig selv. Ja. Vær dig selv. Det er nok det allervigtigste. Ikke? Ja. Vær dig selv. Ja. Øh, ja. Ja, vær dig selv. Det var det. Ja. Det vil jeg sige. Fedt. Det er jo motivationen til den. Altså, du, ja. du står over for dit altså. gamle jeg. Ja. Eller den unge dig. Og så skal du motivere den her person her til at, at faktisk forstå, at ja. der er altså, en guldkrukke mm. for enden af regnbuen. det vil også være mit råd til alle andre. Ja. Vær dig selv. Ja. Fordi at så... Altså, jeg jeg bunden, tror, bunden. hvis det var mig, jeg tror, hvis det var mig, der skulle sige noget til min sådan unge blog, øh, så ville det for det første være at tage dig sammen. Ja, okay, det kan også godt være, hvis jeg må vælge to havde jeg nok også sagt. Ja, men, jeg, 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 men nu har jeg så også tænkt lidt over øh, det spørgsmål, som ja. jeg vil stille dig. Ikke? Ja. Øh, men, men jeg tror, at jeg vil sige til, til, til den unge mig, at tage dig sammen øh, og så kæmp, mm -hmm. fordi så kommer det. Ja. fedt mand. Ja. Du er også lidt krigerisk, ikke? Ja, men altså, det, jeg, jeg tror også, det, det er jo også, fordi jeg ved, hvordan jeg skulle have tingene at vide. Ja, ja. Altså, og hvis der var en, der stod og fortalte mig ting som ung, så var jeg sådan, ja, det er godt. Ja, flot, vi ses. Ja, ja, ja. præcis. Got it. Mm -hmm. Jeg har øh, ligesom opskriften selv, ikke? Men, men det, ja. det, det var nok det, altså det der med faktisk at, at kæmpe, ja, kæmpe og videre. Ja, det kan vi også give lidt videre til folk. Altså, hallo? Hva, ja, hvad med dig, Erik? Hvad vil du sige til den unge, Erik? Åh, øh, oh, oh, det ved jeg sgu ikke. Ja. Jeg har ikke, lige, jeg har ikke lige tænkt over det, men... Jeg vil lige kommentere lidt på det der med, med de unge ja. i dag. Ja. Det er jo sådan før jeg lavede det her, der ja. var jeg pædagogmedhjælper i mange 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 år, ja. og det er jo og der er jo en statistik der siger at selvom vi i Danmark er en af de mest lykkelige lande, glade lande, ja. sådan i gennemsnit. Så er det faktisk Jeg tror vi er et af de lande Hvor de unge har Allermest angst Og depression Okay Ja, ja. Og det er jo i takt med Sociale medier Med Instagram Man skal sammenligne sig Og alt det der fisk der Ja præcis øh, Jamen det giver jo ja. også god mening At hvis man hele tiden Skal stå og kigge på blogs overkrop ja, Så bliver, det noget, det. Noget, altså, så bliver ja, man sgu sikker jeg kan godt se på <laughs> den <ikke>? Altså <laughs> Altså jeg sidder <laughs> stadig med tøj Ja jeg kan stadig Ikke sige uh, tøj nu. <laughs> det er også fedt Når der ikke er kamera det er på kæmpe. Så man bare Og heroppe. jeg har lige været sådan Du ved Fuck hvor er det var der er dejligt ja, i dag. Ja, ja. Øh, men det er, det er lidt, lidt pussy, det der du siger øh, med faktisk, at, øh, at de unge mennesker og mere og mere, og jeg synes også, jeg har hørt noget om, at, at vi aldrig nogensinde har givet så meget medicin ud, altså som vi gør lige pt. Øh, både depressiv øh, medicin og sovemedicin og alle, altså alle former for medicin, fordi det er, at der sker et eller andet med den her, øh, hvad hedder det, organset? Hvad, hvad er det for noget? Gen Z, Generation Z. Hvad, hvad, ja, e e, nærmest C. efter dem nu. Ja. Ja. Vi er jo millennial. Ja. Hvad er vi? Millennial. I 30'erne. Millennial? Ja, millennial. Ja, hvad er det for noget? Millennium. Millennium, ja. Millennium? Ja. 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 Millennium. Okay. Det er, uh, vi er, ja, ja. Og hva, det er jo millenniums. Hvad betyder det? Det er generationer. Hva, hva, efter os kom Y, tror jeg, og så er der Z nu. okay det er noget, jeg lige har lært det er der, jeg Jamen, du sidder, og jeg sidder, med med det. sidder helt Og så synes jeg, det var mega fedt, at, at jeg yeah, var millennium. millennium Jamen, det er også øhm, fedt det Men det er 90'er 90 Altså, start 90'er, der ligesom mm. er kommet igennem millennium øh, okay. Og tusindskiftet ja. Altså, der kom før det Hvor så altså, kommer de andre øh, efterfølgende Okay øhm, og, og der siger man jo det her med, at Z at faktisk har det mega hårdt Fordi forventningerne yeah. er høje to Usikkerheden Så so me. Præcis. Det kan være, at vi på et tidspunkt skal gribe ind i den verden, Blok. Det kunne være ret fedt. Det synes jeg. Det ind må noget... vi lige, hvis folk er interesserede i ja. at høre og se det. Ja. Det kunne være fedt. Ja. Også bare til folk, der sidder og kigger med, hvad I kunne tænke jer, at vi ligesom havde med ja. på, på programmet herinde. Ja. Øh, fordi vi snakker jo frit for leveren, og mm. vi er, er lige ud af posen. Ja. Så, øh... Jeg synes, vi har været dybt i dag. Det synes jeg, jeg fandme synes også. faktisk, vi har været inde og grave. Og konklusionen må lidt være, altså de ting, vi lige fik sagt her til sidst. Vær tro mod dig selv. Kæmp og det her med, man er god nok, som man er. At du er du god nok. Ja. Altså, og hvis ikke du føler dig god nok, jamen ved du hvad, så, øh, så gør det bedste, du kan. Ja. Det var godt sagt. <laughs> man kan også tilføje, ikke for, at jeg skal sidde og lide uh, totalt. Tager du klog virkelig den, jeg men, lige slutter med ja. der, ja, vi det her? hvor det bare sådan, tid, fuck, den, den var tid tid fedt. Fedt. Vi fedt, nu. fedt. mand. Det er man. derfor, De kører. jeg ved, at uh, du skal nok få lov til at afslutte. Jamen <laughs> det er det jeg skal bare klippe det der, der, noget, at, klip det der jeg lige sagde ja, lidt senere. Ja, ja. <laughs> lidt senere ja. Men det der med, at uh, alle har sine ja. usikkerheder. Ikke? Så ja. selv den, der er mest buff oppe i træningscenteret. Hvis du går over og siger til ham, kæft, du ser lille ud i dag, ja. så krakkelerer hele hans, hele hans verden. Ja. Ja. Det er faktisk en sjov ting at sige ja, til folk, der træner meget. Ja. Det er, at man ja. kan sige til dem sådan her, shit mand, du har sgu da tabt ja. Ja. Det har de ikke lyst til at høre. Det er slet ikke men, lyst til nej, at høre. Nej. Nej, nej, nej. Det er jo de lidt som med Rahim synger, ikke? Hvem trøstede Benny, da han var barn? Kan du huske den der sang? Øh, Benny er stor... Øh, jamen, det kan... var sgu da Andreas Oddberg, der sang. ja. Oh, så var det ham. <laughs> Benny. Er det ikke rigtigt? Ja, det, det var, det var, var det det? Ja. ja det var det Ikke, hey, det er jo det. Hvem trøstede ham, da han var barn? Der var han også bare en lille dreng, der sad på potten jo. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Jeg ved ikke ligesom, hvad referencen til det skulle være, men det er fedt sagt, Allan. Altså, det kan også bare være, det er den, der vi skal lægge på. Altså, det er, øh, hvem, hvem trøstede Benny, ikke? Hvem trøstede Benny, mand? Og så lige sådan en her King Kong til sidst. Men tilbage til konklusionen af det her med, med usikkerhed og, og, og for mænd. Altså, Ja, hvad fanden skal det være? Altså, jeg havde den lige før, øh, Erik. Altså, du kan godt sige nogle flere kloge ord. Det kan jeg, er jeg det? Er sikker på. Ja, det er, jeg ved sgu ikke. Ja, den er også bare... Altså, jeg den synes, er, Erik ødelagt det. Altså, Nej, Erik, han overtog den. Erik, han overtog <laughs> den. <laughs> Erik er en del af det her. Han Erik, Erik den. var bedre end min, ja. altså. Vi, øh, vi øh, kunne godt lige tænke os at huske dig på at dele den her podcast med dine venner. Fortæl ja, dem om man. det. Altså, det er Danmarks fedeste podcast. det kan ikke godt være ærlig at sige. Det er Danmarks fedeste podcast. Gå ind og like videoen. Øhm, på YouTube, øh, og så... Øh, og hør den, og, og hør se den. den. for helvede, se ikke? den. Vi sad i bare mave, vi sad i bare mave, vi sad bare kasse, altså. hvad fanden, altså vi sad i yes, bare man. kasse, vi snakker sex, ja, ja. vi snakker fandme med det hele, altså, ja, ja. det er i dag, den piker. Det er det sgu. Jeg, jeg synes, det, godt, det var altså hurtigt at Nej, men det er fordi, jeg sad og tænkte, nej, <laughs> ved du hvad, jeg lader den hænge til seerne, ja. og lytterne. Ja, ikke? lad den hænge til dem. Og så... og vi skal så også have slået græs. Vi skal have slået... Nej, det skal vi ikke, fordi jeg kører elektrisk græslåmaskine. Det er rigtigt. Ikke? Men øh, Arlan, var, øh, var det ikke det? Altså, det, var er, det. Vi, er vi ikke ved at være Jo, vi er. Hvad siger Erik? Kører vi, vi er uh, autoen på her? Er vi klar til den igen? Prøv mm. at høre her. Ja, kom med den. I får simpelthen lige vores sprit nye jingle en gang til. Og så siger vi tusind tak, fordi du lyttede med. Vi ses næste gang. Velkommen i haven. Det her er podcasten over hækken. med blog og Alves.